38. U taksiju. I taksaen. Molimo vas, pozovite taksi. Vær venlig og ring efter en taksa. Koliko košta do željezničkog kolodvora? Hvad koster det til stationen? Koliko košta do aerodroma? Hvad koster det til lufthavnen? Pravo, molim. Lige ud, tak. Ovdje desno, molim. Til venstre her, tak. Tamo na uglu lijevo, molim. Til venstre ved hjørnet, tak. Meni se žuri. Jeg har travlt. Ja imam vremena. Jeg har tid. Molim vas, vozite sporije. Vær venlig at køre langsommere. Stanite ovdje, molim. Vær venlig at stoppe her. Sačekajte moment, molim vas. Vent lige et øjeblik. Odmah se vraćam. Jeg er snart tilbage. Dajte mi račun, molim. Vær venlig at give mig en kvittering. Nemam sitno. Jeg har ingen småpenge. U redu je. Ostatak je za vas. Det stemmer. Resten er til dig. Odvezite me na ovu adresu. Kør mig til den her adresse. Odvezite me do mojeg hotela. Kør mig til mit hotel. Odvezite me do plaže. Kør mig til stranden.